dejlig sommeraften her. Det er bare ikke særlig dejligt for heste. Med alle de insekter, som jo bare kommer og skal genere dem. Sådan ser de jo på det. Og de bider, og de stikker. Og hestene her har været inde stort set hele dagen af samme grund. Altså inde i deres stald. For det er det eneste sted, hvor de er fri for insekterne. Når det er sådan vejr her. Og det siger jo lidt om, hvordan vi lever i den omvendte verden her om sommeren med hestene. Så man skulle jo tro, at vi bare kunne være ude og nyde det gode vejr og træne. Og det kan vi så ikke, hvis vi skal følge, hvad hestene synes om og hvad de har mest brug for. Deres storhedstid er jo så, når det bliver aften, eller når det blæser lidt op, og bliver lidt overskyet, eller bliver nat, så kan de komme ud og få noget af deres græsning tilbage og slappe lidt mere af. Så de her varmeste måneder, især i juni, juli, træner vi altså ikke så meget, og jeg prøver at hjælpe dem med at få tiden til at gå i løbet af dagen. Så de får lidt ting ind i stallen, og jeg kan også godt prøve at smøre dem i noget, der skulle holde insekter væk, men det hjælper altså ikke særlig meget og ikke særlig længe i gang. Og Frenja her, som sveder, fordi hun er mørk, hun er særlig plaget af fluer og klæ. Og hun har endda fået sår af det og får sådan lidt hævelse rundt omkring og sådan noget, som vi har måttet behandle med salve. Og stadigvæk behandler. Så det har lidt sine udfordringer. Hvor end smukt det er her omkring i øjeblikket. Men de tager det nu godt. Noget andet, vi har opdaget i de her måneder, er jo, hvor godt vores urtegræs vokser rundt omkring. Og Frenja i jord her har ingen chance for at få spist det her. Det vil være virkelig, virkelig usundt at sætte dem ud på det her enormt høje græs og urtebed. Så der må vi finde nogle løsninger. Vi er begyndt at lave en vandrefold, Paddock Paradise, så de kan få nogle stier at gå rundt af, og så vi kan passe bedre på, hvad de får af græs sådan i løbet af dagen, ikke? Og til sådan en Paddock Paradise model, der hører jo ud over stierne, hører der også sådan noget som at plante træer. De kan få skygge under, så der er blevet plantet et par træer herovre, et par poppeltræer, der gerne efterhånden skulle give noget skygge. Ellers så kan de jo også bruge de træer, der allerede er over langs med den side der. Og så vil der komme nogle træstubbe ud og lidt andre sjove ting, som kan variere sporet for dem rundt. Det er et projekt, som jeg ser meget frem til, at vi får afsluttet forhåbentlig i løbet af den næste måneds tid. Jeg tror, jeg vil prøve at sætte et par træstubbe herned allerede, og så se om hestene måske bliver lidt interesserede i også at gå og bide lidt i dem, eller om vi kan bruge dem til noget leg, måske.
er især amerikaneren Jamie Jackson, man kender som opfinderen af Paddock Paradise, eller vandrefolde for heste. Måden at lave designe-folden på, så den kommer til at minde mest muligt om vilde hestes omgivelser. Og sådan som de bruger deres omgivelser til at søge føde og vand og slappe af og være flok. Jamie Jackson har for cirka 15 år siden skrevet en bog, en manual, og nogen vil nok kalde det en bibel, om Paddock Paradise. Hvordan han har været ude og studere vilde heste i USA, og bagefter omformet det, han har set, til en designmanual for hestehold. Han opdager jo, da han er ude at studere de vilde heste, at de har nogle meget faste mønstre for bevægelse rundt i et territorie, som de kender godt. Og det her territorie, det centrerer sig om et vandhul, hvor de så kan få det vand, de har brug for. Det er jo nærmest det vigtigste. Og derudfra laver de nogle stier, nogle ret faste mønstre rundt til steder, der er gode at søge føde, eller at opholde sig på, som føles sikre, eller gode steder at rulle sig, gode steder at sove, og så videre, så videre. Og det kan man så efterligne med måden, man indretter en fold på, med gangsystemer rundt, stier rundt, noget, der kan minde om deres vandhul et sted, noget, der minder om forskellige ting, de kan søge, at gå og græsse og spise, og steder, de kan rulle sig og hvile sig, og simpelthen få lov til at opføre sig som heste i vild natur, selvom de er på opdyrket jord og tilses af mennesker og er sammen med mennesker samtidig. De kan også være ret glade for, at jeg bare står her og prøver at vifte nogle af klæderne væk, som giver dem. Den græsblanding, som er plantet ud her, og som altså er en urteblanding, består blandt andet af en urt, der hedder cikoria. Og det er den rankefyr, der simpelthen kan blive 2 meter høj, når den vokser godt. Og det har den sandelig gjort i år. Den får nogle meget smukke, lyseblå blomster. Faktisk på det her tidspunkt. Det vil man kunne se rundt omkring.